Så sidder vi her igen. Så sidder vi igen. Der har lige været EU-afstemning, og vi har fået afskaffet forsvarsforbeholdet. Og det synes jeg er en rigtig god ting. Det tænkte jeg nok. Altså det tænkte jeg nok, du vil sige. Og jeg vil gerne komme med argumenterne først. Ja, ja. Prøv at høre her. Vi i Danmark er rykket tættere på EU's militærsystem, som jo i bund og grund er drevet af Frankrig. Ja. Og Frankrig som militærmagt har jo nogle interesser hist og pist. Og det her med, at vi er tæt knyttet til en fransk militærmagt, betyder jo i praksis, hvis nu at der kommer noget mere krig i Europa, så vil vi både gå med NATO, hvis vi vil det, og vi kan også gå med Frankrig. Mm. Og det vil sige, at vi er mere fleksible. Vi kan både gå med Frankrig, og vi kan faktisk også gå med USA. Så den der fleksibilitet, som jo er godt for Danmark, det synes jeg, det har vi etableret her. Ja, men du rammer jo sådan set kernen i, hvad spørgsmålet egentlig var. Fordi er det et både og, eller enten eller spørgsmål? Du siger både og. Vi kan både samarbejde med NATO, og vi kan samarbejde med EU. Hvor jeg, baseret på den erfaring, jeg fik i Bruxelles, siger, nej, det er enten eller. Og det mener jeg 100% også efter folkeafstemningen. Hvorfor det? Jamen fordi, du kan jo ikke bruge de samme skattekroner to gange. Så hvis du køber en kanonkugle i Frankrig og i EU-samarbejde, det der militære samarbejde, så kan du ikke bruge den krone på at købe amerikansk isenkram. Og der er det for mig at se mere relevant at ligesom være del af den britisk-amerikanske sikkerhedssfære, for det har vi jo været siden 1949. Så det, for mig var det en enten eller, du siger både og nu kan vi så se en gang i fremtiden, hvem der får ret. Jo, men prøv lige at høre her, Erik. Altså, vi bygger et dansk militær forsvar. Det kan vi jo sige godt. Vi flytter vores soldater og kugler til den transatlantiske alliance, ja, ja. Eller vi gør det ned i EU-alliancen, som jo reelt er hvad skal man sige, Frankrig, ja. Og Tyskland. Ikke? Mm. Primært Frankrig. Ja. EU er et fransk projekt, ja. Som det er i dag. Ja. Så det vil sige, at vi kan både sidde ved højbords med englænderne og amerikanerne, og med franskmændene og tyskerne. Ja. For de samme kroner, rent militærmæssigt. Ikke? Ja. Det er der sådan en opgradering. Ja, men du kan jo ikke bruge de samme kroner to gange. Det vil sige, for mig at se, er det en desavuering af NATO-samarbejdet, at vi nu, om jeg så må sige, har tilkendegivet, eller to tredjedel af danskerne har tilkendegivet, at nu vil vi bruge flere penge på EU. Og det ser jeg som et problem, fordi det vil blive bemærket i USA. Det vil blive bemærket. Det var allerede blevet bemærket for inden, hvordan tingene kørte. Og amerikanerne er stik imod, hvad man hørte under valgkampen. Amerikanerne er bekymrede for, hvad der sker, hvis EU, om jeg så må sige, for det første bliver en eller foregiver at have en militær magt, men så ikke leverer varen, når krigene opstår. Det så vi jo i Bosnien i 90'erne. Så det er blevet bemærket i USA. Kosovo-krigen er et andet eksempel. Det er blevet bemærket i USA, at det er ligesom amerikanerne må trække læsset. Så siger de, kan I ikke gøre noget mere selv, kære europæer? Og det er jo rigtigt, der har jeg siden min pointe. Men det er ligesom blevet omkalfatret til, at så skal vi ligesom lave noget helt selv. Det tror jeg ikke er det, der er holdningen i Washington. De vil bare have os til at spille en mere aktiv rolle. Jo, men altså prøv at høre. I Danmark har vi jo traditionelt, helt tilbage til vikingetiden, været den der lille bitte magt, der balancerer mellem de forskellige magter, der er i Østersøen. Ikke? Mm. Altså, og så snart vi bliver alt for meget knyttet til en bestemt magt, som jo skete under Napoleonstiden, så er det de andre omkring os, der siger, ah, det går ikke, vel? Altså, ja. Danmark skal helst være en lille svag magt, der er ikke rigtig. Altså, det er sådan et altså for at sige det ærligt, det passer dem fint, hvis vi er det svage, ikke? Fordi så er der ikke nogen, der styrer indgangen til Østersøen, ja, ja. Hvor der er alle de her havne i Kaliningrad og andre steder, som russerne har, vel? Altså, så er det sådan et neutralt område, faktisk, ikke? Og det kan man sige med, at vi så nu både har en alliance kørende med amerikanerne, og vi også har en alliance kørende med tyskerne og franskmændene. Det er jo netop en fortsættelse af det doktrin, ikke? Ja, men den doktrin vil jeg jo være den første til at stille spørgsmålstegn ved, fordi hvis du så går frem til 2. verdenskrig, og samarbejdspolitikken med nazismen, den var jo ikke, den danske samarbejdspolitik med nazisterne og Adolf Hitler, den var jo ikke særlig køn at se på. Og den udsprang netop af det, du siger, at det nyttede ikke at gøre modstand. Nej, det gjorde det ikke i 1940, men i 1945
var det faktisk frihedsbevægelsen, der reddede Danmarks ære, og ikke de politikere, der såkaldt på såkaldt ansvarlig vis havde forhandlet med tyskerne. Så der er altså nogle gange, hvor man bare må sætte foden ned og erkende, hvem der er ens allierede. Og der vælger jeg stemte efter, at det skulle være USA og Storbritannien. Andre har så stemt for, at det måske snarere skulle være Frankrig og Tyskland. Og er der andre, som du, siger jo så, jamen vi kan godt begge dele, men det er simpelthen ikke min læsning af situationen. Altså, kunne man ikke, det der jo skete i 1. verdenskrig, det var, at man så sådan set havde en relativt stærk hær, ja, efter Estrup-tiden, og så var man neutral, ikke? Ja. Den der kombination af en stærk hær og neutralitet, ja, den har jo virket. Ja. Ikke? Det er jo kombinationen af neutralitet og svag hær, som er problemet, ikke? Det er rigtigt. Så man kan sige, så det der man kan sige kunne være konklusionen på den her måde, vi så har valgt at gøre nu, altså at vi både er allieret med franskmænd og tyskmænd og amerikanerne, så skal vi have en stærk hær faktisk, ikke? Ja. For at det kan fungere. Ja. Fordi det her med, at man netop er sådan lidt en svag person, ikke? Ja, ja. Det gør, at folk tænker, okay, ja, så bliver det ligegyldigt. Ja. Men det er jo fuldstændig rigtigt. Den analyse er jeg fuldstændig enig i. Men jeg mener bare stadigvæk, at hvis man ser på den måde, som Frankrig og Tyskland i århundreder har skabt krig, så tror jeg ikke på, jeg tror ikke, der kommer krig, nej, men jeg tror ikke på, at de kan løse sikkerhedspolitiske problemer, og det er jo egentlig det, de foregiver. Og det er det, der er problemet med EU. Når lokummet brænder, undskyld mit franske, når lokummet brænder, så er det altid amerikanerne og briterne, der kommer og viser sig. Der var under folkeafstemningsdebatten stor debat om en mission i Bosnien. Jamen altså, jeg må bare sige, jeg tror jo snarere, at vi skal bruge vores ressourcer på at skabe freden og ikke bevare freden. Fordi det er det, vi er gode til. Vi har været i Afghanistan, vi har været i Irak, og jeg havde da gerne set, at vi havde været mere aktive i støtten til Ukraine. Og der er vi altså mere på linje med USA og Storbritannien. Jo, men er det ikke også en lidt høn eller ikke? Fordi forudsætningen for, at vi har en stærk EU her, er vel også, at der er tilstrækkelig opbakning til den, og den også har militær kapacitet, ja, ja, osv. Altså, det er ikke folkeafstemningsresultatet, jeg sætter i drag af tvivl. Det var 66%, eller hvad det var. Ja. 2/3. Fair nok. Jeg mener bare, at folk har begået en fejl. Jeg tilhører den sidste 1/3. Og jeg mener, at det sådan skaber en ustabil situation i Europa, fordi hvis der nu kommer en konflikt et helt tredje sted, hvis nu der kommer en konflikt i Bosnien, det er jo ikke helt utænkeligt. Jamen, hvem er det så, der skal gribe ind? Er det USA og Storbritannien, der skal komme med deres soldater? Eller er det Frankrig og Tyskland, der skal levere varen? Og der tror jeg godt, så tror jeg igen, ligesom i 90'erne, vi vil komme til at se en situation, hvor EU rent faktisk ikke leverer varen, hvor der er kampe i 3 år, 250.000 mennesker døde mellem 92 og 95 i Bosnien, ikke? Der er kampe i 3 år, ingen griber for alvor ind, og det fortsætter bare. Den der handlingslammelse, den har du i EU, men du har den ikke i NATO. Og derfor tror jeg faktisk, det var et farligt signal at sende og slippe af med forbeholdet. Jo, men lad os nu sige, at det lykkedes rent faktisk franskmænd og tyskerne at bygge en seriøs og god militær struktur op. Og man kan sige, vi har ligesom signaleret det, vi vil gerne være med på. Og altså, man kan sige meget om franskmændene, men det er jo ikke, fordi de er dårlige til at slås. Altså. De kan godt finde noget at slås, og der er ikke noget, de har også godt isenkram. Og Tyskland er jo i allerhøjeste grad også ledende inden for mange forskellige militære discipliner med både, altså de der tanks, ja, de har og sådan noget. Det er virkelig godt kram, ikke? Mm. Hvis det nu lykkes dem at skabe en rigtig, rigtig god EU her, som netop formår at gøre det, som sådan her skal, netop forsvare EU's grænser og sådan noget, og vi så er kommet med på den, ligesom den vogn også, så har vi vel også gjort noget godt for Danmark, ikke? Ja, men jeg tror bare ikke, det vil lykkes for dem. Altså, lad mig give et eksempel fra Bosnien-krigen. Traditionelt og historisk har franskmændene altid været tæt på serberne. Ikke sådan forstået, at de var meddelagtige i de serbiske krigsforbrydelser i eksjugoslavien. Nej, men de har altid haft et tæt bånd. Og det samme kan du sige om Tyskland og Kroatien. Og den der fragmentering af sikkerhedspolitikken og det sikkerhedspolitiske landkort i Europa, den vil fortsætte. Altså det er et historisk betinget fragmentering. Og når du har fragmenteringen, så har du også usikkerheden. Så jeg tror simpelthen ikke på, at Tyskland og Frankrig vil vise den nødvendige handlekraft i et tidligt stadie af en ny konflikt. Og så er der det med Frankrig, at Frankrig jo historisk har været meget, meget NATO-skeptisk. De meldte sig jo faktisk ud af NATO's militære samarbejde i 1967 og kom først tilbage. Ja, jeg husker ikke præcis, hvornår det var, men jeg tror, det var en gang i løbet af 1990'erne. Så vi har ligesom som danskere, eller flertallet, har købt ind i NATO-skepsis ved at satse på Frankrig.
Jo, altså nu fik jeg, jeg har jo også en international blog, hvor jeg sådan har læst, og så fik jeg lige en besked faktisk fra Macrons, hvad hedder det, administration her forleden, der hvor jeg siger, very good, Mr. Trier. Très bien, Mr. Trier, ikke? Og det er så fordi, jeg har diskuteret noget anti-vogue og sådan noget. Det er sådan, ikke? Ja, fantastisk. Men anyways, så det er lidt sjovt, at der er noget, hvad hedder det, opmærksomhed fra Frankrig imod Danmark, ja. Og vores filosofiske udviklingsting. Ja, ja. Det er lidt den filosofien, de kører ind på, ikke? Ja. Og det, der også er ved det, det er jo, at de franske idealer er jo fede. Ja, det er det. Altså republik, ja. Og humanisme. Præcis. Og alt det, ja, ja. Men vi har jo meget til fælles med franskmændene. Ja, altså det er og så vil jeg sige, altså, til fordel for din påstand om, at nu bliver alt godt i EU, så vil jeg sige, at KFOR-missionen i Kosovo, fredsmissionen, det var en NATO-mission. Men der var samarbejdet op i det nordlige Kosovo mellem franske og danske soldater jo forbilledet. Og det var faktisk et brandpunkt. Og der blev skudt hen over Ibar-floden. Serber og Kosovo-albanere. Og det var et godt samarbejde. Så det er jo ikke umuligt. Men jeg tror jo bare, at hvis vi ser på, hvad de danske jægersoldater blev sendt ud til, det var jo Sahel-regionen i Frankrig her i begyndelsen af året og sidste år. Hvad skulle I egentlig der? Og det er jo en fransk koloni, hvor de så blev sat, hvor danskerne blev sysselsat som halv kanonføde. Altså, det går jo ikke. Og det kom ikke, at det var ligesom om ikke et argument der bed på danskerne. Det forstår jeg simpelthen ikke. Hvad skal vi så hælde? Nej, men omvendt så kan man jo sige, at de franske idealer, ikke, med frihed, ikke, ja. Demokrati, ja, ja. Og sådan noget. Altså, men den franske revolution, ikke, ja. Og hvor de skabte, altså med Napoleon og den sicilianske republik, ja, ja, ja. Og du ved, Voltaire og ja. Alt sådan noget, ikke? Ja. Når franskmændene, de er i deres, når de er i deres når de er bedste, så er de gode. Når de er bedste, ikke? Altså, avant le bleu, ikke? Ja. Så er der jo ikke noget federe i den her verden. Og så er det jo også lidt sjovt ved det. Det er jo, at franskmændene og amerikanerne deler jo rigtig mange værdier også, ikke? Det gør det, ja. Den ikke franske, altså, eller hvad skal man sige, den amerikanske forfatning er jo grundlagt på de franske ideal. Altså, franskmændene kom først. Må man bare kende, og det gør amerikanerne sådan set også. Men jeg vil lige vende tilbage til det der med, hvad skal man sige, det her sikkerhedsvakuum i Europa. Som jeg har forstået traktaten, så må EU-hæren jo faktisk ikke gribe ind over for krig i Europa, fordi så kan man jo have det der med, så bliver det en besættelseshær. Men så har man jo også dermed sagt, at så har man også skabt et mudret billede, fordi hvem skal så gribe ind? Altså, jeg tror, danskere har stemt ja i tiltro til, at nu løser EU de problemer, der er, eller bidrager i hvert fald. Og det kommer EU ikke til. Altså, de må jo faktisk ikke i henhold til traktaten, og heldigvis for det. Men er det så NATO? Nej, fordi NATO er jo, der er to store NATO-lande, som ikke er medlem af EU. Du har simpelthen med jaget skabt et sikkerhedsvakuum, og jeg håber ikke, at min forudsigelse bliver korrekt, fordi så er det faktisk en farlig situation. Men, og det er der heller ingen tegn på endnu, men det er et jordskred for dansk politik, at det blev så markant et ja. Men lad os nu kigge på NATO, ikke? Mm. Finland og Sverige vil gerne med i NATO. Ja. Og det er der altså visse problemer med. Ja. Og problemet er jo, at Tyrkiet siger, de gider ikke have Sverige med, nej. Fordi der er fyldt med terrorister. Ja. Og det kommer fra tyrkiske Erdogan. Jamen altså. Det er skøre verden. Jeg tænker bare, og Erdogan er jo ellers rimelig tæt på Hamas og ja, ja. På alt det der islamistiske halløj. Ja, ja. Selv han siger, at Sverige kan ikke komme med, fordi det er simpelthen for ekstremistisk, det der sker i Sverige. Ja, ja. Prøv at høre, at det er jo det gode ved EU, ikke? Det er jo lige før, det er bedre at satse på Frankrig, fordi de er faktisk anti-islamistiske i Frankrig, og det er godt, at de har noget crap og sådan noget. Jeg ved godt, der er nogle områder i Frankrig. Tror jeg, det argument skal du ikke bære frem, fordi Frankrig er jo de facto et land i permanent undtagelsestilstand. De har nogle uløste islamproblemer, som vi altså ikke behøver at købe ind i. Men de bekæmper dem. Det ved jeg sørme da ikke. De har jo undtagelsestilstand, de har jo militær på gaden og alt muligt. Jamen det er lige før, man ikke kan betegne Frankrig som demokrati i dag. Altså, de har ligesom forladt deres egne idealer. Se på den måde, de gule veste blev slået ned på. Det var jo faktisk et diktaturværdigt. Altså, folk døde under de her uroligheder. Og selvfølgelig går demonstranter også mere til den nede i Frankrig. Det har jeg selv oplevet. Men det korte og lange er bare, de islamproblemer, der er i Frankrig, de er jo 10 gange værre end i Danmark. Og i
I Storbritannien har de dem også. Så på den måde er det ikke nogen fordel at samarbejde, tror jeg. Hvis du ser på det ud fra islamdebatvinklen, så er det så meget desto mere nej, no go. Altså. Nå, men min argument er, det er da bedre at gå med Frankrig, som trods alt har erkendt problemet, og gør noget ved det, og sætter tropper ind og sådan noget, end at gå med NATO, som gerne vil have Sverige ind, som ikke engang har erkendt problemet endnu. Altså, nå. Jamen, kan du godt se, at på den måde... Men det er jo ikke islam, der driver Sverige mod NATO eller Finland, for den sags skyld. Nej, det er jo stadigvæk Putin. Ja, men så deler vi jo... så skal vi til at dele, hvad hedder det, hemmeligheder med Sverige, som måske, hvor vi risikerer at blive til et kalifat inden for de næste 10 år. Ja, altså galt går det nok ikke. Nej, okay, men de har snigende franske tilstand i Sverige. Det er vi helt enige om. Altså, jamen, det er jo helt galt, hvad der foregår derovre. Jamen, prøv nu, men jeg tror, det er ligegyldigt. Når Erdogan siger, at han ikke vil have Sverige med. Ja, men det er jo af andre årsager. Det er jo på grund af kurder spørgsmålet. Ja, men ja, det er rigtigt. Det kan svært. Der er jo mange kurder. Det har ikke noget med islam at gøre som sådan. Han vil bare have ramt på kurderne, og kurderne har jo stort tilhold. Og det har de jo også i Danmark. Altså, det er jo også et tilflugtssted for kurderne. Så det er jo derfor, at Erdogan... Det er faktisk en fin idé. Ja, men det er da fair nok. Altså, jeg bemærker ikke så meget ballade med de kurder, vi har i Danmark. Men selvfølgelig er der noget. Det støtter også. Ja. Jamen, du har bare for at tage argumentet. Ja, ja, når man islam, tror jeg, vi skal holde ud af den her EU-NATO-debat, fordi det er jo ikke det, der ligger bag, at Sverige og Finland søger medlemskab. Men det er jo så spørgsmålet, hvor længe, eller om Erdogan virkelig mener det. Fordi han tager jo et af sine indenrigspolitiske problemer, nemlig kurderne, og bruger det som afpresningsmiddel i NATO for at holde svenskerne og finnerne ude. Altså, og jeg tror han opgiver... Der er en splittelse i NATO. Ja, jamen det er der. Det vil der være. Og det er der ikke, fordi alt er fryd og gammel i NATO. Men jeg tror jo bare, at en af grunden til, at jeg stemte, det er jo, fordi jeg ser splittelsen i EU som værende meget mere alvorlig. Altså, det er lidt ligesom en skoleklasse. Hvis eleverne selv skal enes, jamen, så kommer der nok nogle slagsmål. Hvis du har skolelæreren med, nemlig USA, en kæmpe supermagt, og Storbritannien for den sags skyld, jamen, så er der en til at styre begivenhederne. Og det er kun godt, så længe USA selvfølgelig er et demokrati. Og det tror jeg, de bliver ved med at være. Ja, det gør de helt sikkert, og det er jo også fint. Altså, det er bare lige for ligesom at få argumentet på bordet. Hvordan, fordi der er jo også noget med det her med islam, som jo lige nu er... ikke noget, vi taler så meget om, fordi der er rimelig meget ro på, fordi vi har hele Ukraine-konflikten. Men det, der skete, var faktisk, at kronprinsen fra Saudi-Arabien, han var ude med en melding, hvor han siger, nu går jeg altså med russerne. Nå, jeg havde altså ikke lagt mærke til. Jo, at det var faktisk meget markant, og det var noget, som amerikanerne blev meget sure over. Ja, selvfølgelig. Ikke? Fordi det, der jo er vigtigt, det er, at Saudi-Arabien styrer mange af de her islamistiske miljøer i Europa. Det gør de. Det gør Hvis først Saudi-Arabien siger, gå til højre med Ukraine, altså russerne, det er et sikkerhedspolitisk mareridt. Ja, ja. Men Saudi-Arabien er et sikkerhedspolitisk mareridt. Og man kan så sige, at de eksploderende oliepriser, ja, det gør dem til et endnu rigere land, men det kan jo også være, at det medfører, at vi bliver lidt mere uafhængige af Saudi-Araberne og de øvrige oliestater. Det vil kun være en fordel. Ja, altså vi skaber vores egen energikilder. Ja, og det tror jeg så bare ikke er bare noget, man gør, det er det jo heller ikke. Men jeg kan jo give et eksempel. Hvis jeg nu skal tage EU som eksempel, der synes jeg jo, den måde, de har håndteret spørgsmålet på, den har jo ikke været i orden, fordi vi starter med at få en EU-embargo mod import af russisk kul. Hvem går det ud over? Jamen, det går ud over de små lande som Polen, eller det er jo ikke noget lille land, men det er jo i hvert fald mindre end Tyskland. Så tyskerne kan godt være med til at genere polakkerne med deres kulimport og deres kulkraftværker, og hvad skal jeg komme efter der? Så drøfter man gas, og så siger tyskerne, nej, det kan vi ikke, fordi det er vi altså for afhængige af. Så enes man så om en halvkvædet olieembargo, altså embargo på olie fra Rusland. Ja, det går så igen, altså ikke ind til stålet omkring, hvad EU burde gøre. Og igen er det Tyskland, der driver værket, og der er nogle små lande, der ligesom betaler en pris. Ungarn er jo helt i hampen på den her, fordi de jo simpelthen ikke engang vil acceptere. Altså de står næsten uden for de her sanktioner. Så du ser den der indre EU-splittelse. De kan ikke blive enige om ret meget. Og derfor er EU jo ikke særlig stærk i Ukraines spørgsmål, og der er så meget desto mere paradoxalt og grotesk er det jo, at 2/3 af danskerne netop har stemt ja, fordi ved at stemme ja, så hjælper du Ukraine. Nej, vel gør du da ej.
Altså, det er jo et cirkus, det der, og jeg må bare gratulere jasiden med, at jeg synes jo, de har ført en folkeforførende kampagne, og det er de fået helt. Jamen, prøv at høre. Jeg ved godt, at at det ikke har en direkte effekt, at hvis dem ja på Ukraine-krisen, vel? Nej. Men potentielt, hvis du nu lykkes at skabe en EU her, som rent faktisk virker, så ville sådan en EU her jo faktisk kunne operere også i sådan en konflikt. Måske, fordi det afhænger af, om du anser Ukraine for at være en del af EU's sfære, og så ville hæren jo faktisk være forhindret i at skride ind lige netop der. Men lad os nu gå videre med det. Altså, det er jo mod russerne, man har den her. Ikke? Det er mod russerne, man vil have den her. Ikke? Altså ja. EU-hæren. Ja. Det, ja, fair nok. Men der tror jeg jo så bare, at tager vi tilbage i den gamle historie, som jeg har vist igen og igen og igen, at NATO kommer ind, løser problemerne, og når EU så kommer ind, så er der egentlig ikke noget ballade tilbage. Jeg kommer til at tænke på den gamle mission på Kypern, kan du huske den? FN-missionen. Fra 1974 og ja, til i forgårs eller sådan noget, der var der danske fredsbevarende soldater nede. Det var fuldstændig ikke, at jeg vil forklare deres arbejde, de menige folks arbejde, for det ville jeg ikke. Men det var jo nyttesløst. Hvad skulle de der? Der var jo fred. Og det er lidt det samme, vi vil se med EU, tror jeg. Altså, de vil rykke ud nogle steder, hvor de enten risikerer at få flået hovedet af, fordi der kommer de altså op mod noget modstand, eller den stik modsatte, hvor det egentlig er en halv badeferie, fordi EU ikke løber nogen risiko, men det skal da gerne se fint ud, for nu har vi en EU her. Jo, men altså lad os nu sige, at det lykkes at skabe den her gode EU her, og det er et reelt modsvar imod russernes her, ikke? Mm. For det er jo ligesom det handler om, ikke? Det er vores nærområde. Ja. Plus, det kunne også være et reelt modsvar imod hele den der mellemøstlige saudiarabiske sikkerhedsfare. Ja, absolut. Hvis vi havde en EU her, lad os nu sige, nu gik det hele, som jeg siden gerne ville have det. Ja. Vi får lavet den her super deluxe, mega effektiv her, som kan være et rigtig godt, en rigtig god opposition imod både Rusland og mod hele Mellemøsten. Så vi havde noget at kunne forhandle med, når vi gik ind i de her konflikter. Ja. Altså vi havde den der kæp på ryggen, ikke? Ja. Så ville det da være noget, der ville kunne skabe meget mere fred i Europa. Jamen ikke i Europa jo, fordi den må jo ikke agere i Europa. Altså. Men helt konkret ville man jo netop kunne forhindre mange af de her migrationsbølger, ikke? Ja, det ville du måske. Fordi du ville kunne tro dem og sige, prøv at høre, jamen det kan godt være, I gerne vil de her migrationsbølger, men hvis I ikke, så kommer vi altså slå oven i hovedet. Ja. Fordi mange af migrationsbølgerne er jo administreret og startet nede fra Mellemøsten. Det er jo ja, absolut. Jeg kan godt anerkende præmissen for det, du siger, men prøv så at forestille dig den konkrete situation. Nu kommer der en migrationsbølge, som er skabt af en eller anden bindegal diktator i et af de varme lande. I NATO af Tyrkiet. Ja, forløbig skal de jo så igennem Tyrkiet. Så Tyrkiet har da været med til at lave mange af de der migrationsbølger. Ja, og de er med i NATO. Ja, det er rigtigt. Men du kan jo ikke. Altså jeg må stadigvæk stille mig tvivlende over for, at EU kan levere svaret på det, fordi du har jo set, hvad der skete, når italienerne gik lidt hårdt til stålet over for både flygtninge. Men så har du hele migrationslobbyen, der siger, se, det kan vi da ikke tillade. Og så begynder, om man så må sige, apparatet og ryst på hænderne, og der tror jeg simpelthen ikke, EU kan levere den vare, der skal til. Lad mig sige det på en anden måde. Hvis jeg skulle standse migrationsbølgerne, så ville jeg jo hellere gøre det aktivt, der hvor problemet opstår, nemlig i form af de diktatorer, som jo helt åbenlyst skaber migrations- og flygtningebølger. I stedet for at prøve at forebygge, at de kommer frem til grænsen. Altså, det er nødt ikke at standse dem ved grænsen, du vil ligesom standse dem ved udgangspunktet, der hvor du har mulighed for det. Og der kan EU herinde gøre en forskel, det tror jeg ikke, den kommer til. Jamen altså, man kan sige, at det der er vigtigt med EU-systemet er jo også nu i dag, i og med at der ikke er en hær, og hær typisk er konservativ, ikke? Ligesom den konservative del af administrationen, så skaber det jo også en meget, meget liberal administration. Ja. Lad os nu sige, at det lykkes rent faktisk at bygge en solid og stærk hær i EU, og man så havde en masse generaler til at rende rundt de samme gange som de her liberale embedsmænd, ikke? Så ville det netop måske i højere grad skabe den her balance, som skal være, og som er sund at have i en stat, hvor man både har de liberale og de konservative. For lige nu, så siger man, at EU er soft power, og det er noget plader, ikke? Altså, fordi det synes jeg faktisk ikke. Jo, altså hvis man nu, ja, okay. Ja, okay, bare lige for at gøre mit argument færdigt på den måde, så kommer til tit, hvad hedder det? Når du kun har den, ligesom den venlige del, og ikke har den hårde del, så er det, der skaber de her misforhold. Ja, men det er jo rigtigt. Det er jo også det, jeg egentlig påpeger.
Men jeg synes jo bare, at EU skal blive ved det, det EU kan. Altså, og det gør EU ikke, fordi nu, hvis vi går tilbage til Ukraine-spørgsmålet, det er jo ikke indført. Jo, der er indført sanktioner, der virkede endnu, men den russiske økonomi er ligesom kommet sig over de sanktioner, der er blevet indført. Og der burde EU så bare levere den soft power, de sanktioner, der skulle til, og koncentrere sig om det. Og det er ikke nemt, fordi der er nogle lande, der bliver ramt mere end andre. Der er nogen, der er mere energiafhængige af russisk energi end andre. Men det er der, EU kunne gøre en forskel. Ikke et spørgsmål om, hvorvidt vi har en kommandostruktur, som kan gøre noget selv i forhold til NATO. Det er ikke det, der er vigtigt, som jeg ser det, og derfor stemmer jeg nej. Altså, jeg kan simpelthen ikke se, hvad EU kan bidrage med, andet end at duplikere de ting, der allerede er i gang. Og det er et problem. Amerikanerne vil se det som et problem, og i værste fald vil amerikanerne tænke, okay, det der europæiske kaos, det gider vi slet ikke. Og så simpelthen bare sige, det må I selv. Det må I selv. Og så har vi et EU-militærapparat, som traktatligt er forhindret i at gribe ind i konflikter i Europa. Og amerikanerne vil være gået, britterne vil tænke, ja, okay, det er godt, vi har den engelske kanal. Så har du faktisk et sikkerhedsvakuum i Europa, som er alvorligt. Det har du allerede, ikke? Altså, ja, det er enig, fordi Bosnien, ja. Altså, jeg er sådan set ikke imod, at EU er til stede i Bosnien. Det, jeg ville være imod, det er jo, at danske soldater skulle bidrage til det, for vi har ikke nok, vi kan ikke engang forsvare. Altså, da krigen i Ukraine, eller da den var på trapperne, jamen, der var vores stærkeste soldater, jægerkorpset, de var sgu placeret i Sahel. Altså, der tænker jeg bare, de skulle da være hjemme, altså, eller de skulle have været i Baltikum. Jeg tror faktisk, at der på Christiansborg og især i regeringen er sådan en naivitet omkring, at der er i dag en territorial trussel mod Danmark. Så de skal ikke til Sahel. Og det er jo det, vi egentlig i teorien har stemt, eller Danmark har stemt ja til nu. Så jeg anerkender resultatet. Det blev et rungende ja. Jeg havde gerne set et rungende nej, og jeg er lidt bekymret for, hvad det sender af signal til omverdenen. Det er der så mange, der ikke er. Jamen godt, så må de jo stå på mål for det, hvis det går galt. Og hvis ikke det går galt, så skal jeg være den første til at indrømme det. Men jeg synes, det er et skidt signal at sende til omverdenen, at nu satser vi sikkerhedspolitisk på EU. Ja, så jeg synes, at det sikkerhedspolitiske vakuum, ikke? Som jo kan opstå. Altså problemet for EU lige nu er jo faktisk, der er et sikkerhedspolitisk vakuum. Ja. Det her med, at der ikke er nogen indre grænser. Ja. Vi har jo ufattelig ringe sikkerhed i EU, ikke? Ja. Altså, og det er jo et vakuum. Ja. Altså, man kan vandre fra Grækenland til Danmark, og der er ikke nogen, der stopper dig. Der er ikke, altså, man har ligesom prioriteret at opbygge den her føderale stat og nedprioriteret sikkerheden. Ja. Og det er jo faktisk det, der giver de allerstørste problemer i EU lige for tiden. Ikke? Altså alt det her vold og terror. Alt det her og grænseoverskridende kriminalitet og sådan noget. Det er jo det, der er den største trussel for EU. Ja, men for Putin, han er også en trussel. Men hele det her med det her sikkerhedspolitiske vakuum, der er ikke rigtig nogen, der for alvor sætter foden ned nogen steder i EU. Nej. Fordi i gamle dage var det den nationale parlament, der gjorde det. Ja. Nu er det så EU, og de gør det ikke rigtigt. Nej. Og så har lige pludselig bare ikke nogen, der gør det. Fuldstændig enig. Det kunne jeg på ingen måde. Det vil ikke engang prøve at sige bedre selv. For det, du har ramt hovedet på sådan. Ja. Men der kommer EU her jo ikke til at gøre en forskel. Men der kan man jo sige, måske, at man har noget mere, at man ligesom går den retning med noget mere sikkerhedspolitik, at man styrker de sikkerhedspolitiske strukturer. Så skal man stadigvæk ændre traktaten og sige, at EU-hæren må godt agere i Sønderjylland, eller EU-hæren må godt agere i det sydlige Frankrig, eller EU-hæren må godt agere i Østrig, når der er ballade der. Det kommer, jeg tror jeg ikke kommer til at ske, for så har du federalstaten, og så har du faktisk, apropos nu, du er meget ops på historie, så har du en situation, der minder lidt om det, der var i USA op til den amerikanske borgerkrig. Altså, det var jo nogle enkeltstater, som havde suveræniteten selv, og da så federalstaten, forbundsstaten, begyndte at agere, så havde du borgerkrig. Så det skal vi for Guds skyld ikke have i, for alles skyld, jeg er ligeglad, men Gud påkalder, det skal vi bare ikke have i Europa, fordi så har du balladen. Og så er Danmark netop et lille land, så er vi en brik i de store magters spil. Ja, det er rigtigt. Altså, jeg vil lige sige, bare lige på understrege, at nu tog jeg så djævelens advokat. Ja, det ved jeg godt. Jeg forsøgte sådan bare at bringe argumenterne frem. Ja. Ikke? Og det gør det også lidt, måske lidt sjovere. Det synes jeg var sjovt. Det var lidt sjovere, ja. End at sidde og blive enige. Men jeg vil gerne bare lige for at understrege, at selvfølgelig så kan jeg kan sagtens sige. Du er en god djævelens advokat. Det håber jeg egentlig også, jeg selv er. Ja. Jamen, det var egentlig også for ligesom at få ridset argumenterne op. Ikke? Ja. Altså,
Og bare lige for at slutte af her til sidst, så vil jeg sige, jeg synes det største problem er faktisk, at der ikke er noget ordentligt sikkerhedspolitik lige nu. Altså, ja. Og der synes jeg, at vi som Danmark i det mindste kan koncentrere os om, hvad vi kan her i Danmark, ja. Og hvad vi skal gøre. Fuldstændig. Og uanset om vi går med i NATO, eller vi går med i EU, ja. Og sådan noget, så er det mest fornuftige at gøre, det er alt at bruge flere ressourcer på vores eget forsvar. Fuldstændig. Fordi men, det bliver farligere og farligere, ja, ja. Og det gør vi så også, kan man sige. Ja. Langsomt, men det er sker. Meget langsomt. Jeg forstår ikke, at altså, det er også et problem, som er blevet bemærket i USA. Altså, de der såkaldte ansvarlige politiske partier, som gik sammen om at udskrive folkeafstemning, altså, de vil levere de 2% til NATO i 2033. Og den kommende amerikanske ambassadør i Danmark, han noterede det i sin senatshøring. Altså, han greb fat i det der og sagde, ja, det er måske, det er sådan lidt op. Det kunne godt være hurtigere, tror jeg, han fik sagt, ikke? Og den type signaler, det bliver altså bemærket i Washington. Jo, men omvendt kan man jo sige, at... Men det er selvfølgelig bedre end ingenting. Jo, altså, jamen, det er rigtigt. Altså, jeg er enig. Men omvendt kan man jo også sige, at vi har gjort rigtig meget for at investere i det danske politi. Ja. Der er lige blevet lavet den her reform, hvor vi har fået sådan et andet overordnet rejseholdsagtigt ja. Politi, ja. Som netop har til formål at skabe den der synergi mellem de enkelte kommuner og sådan noget. Mm. Og det synes jeg er en god idé. Ja. Altså, fordi det, der manglede, ikke, det er netop, at der har været for meget isoleret arbejde i de enkelte politikredse, og der har været for lidt af det der på tværs. Ja. Så har PET stået for noget af det der på tværs. Men PET, de tager sig sjældent af almindeligt politiarbejde, ja. Og tager sig typisk mest af sådan nogle, altså det, der sker under overfladen, ja. Og gør det sjældent særligt dygtigt, faktisk. Ja, altså, der sker lidt omkring Saudi-Arabien, de piber lidt en gang imellem, ja, ja. Men at de får ikke for alvor taget fat i de her islamistiske netværk, som er det store problem i Danmark. Og det er også derfor, at de er blevet kritiseret rigtig meget. Ikke? Det er ligesom om, at det er ligesom om, de ikke for alvor har fået gjort noget. Men der er jo det med efterretningsarbejde, at de succeser, som en efterretningstjeneste har, dem publicerer de jo aldrig. Du lærer, men fiaskoerne, de er åbenlyse, for dem bemærker offentligheden. Så det kan jo være, at der foregår nogle ting, som i sådan forsvar for PET og FE, som vi ikke aldrig nogensinde får kendskab til, fordi det øjeblik, du offentliggør den slags, jamen, så kompromitterer du de kilder, du har. Ikke? Men jeg er enig med dig grundlæggende. Jeg er ikke imponeret af PET. Det er jeg bare ikke. Der er alt for mange af de der ekstreme moskéer rundt omkring, ja. og kulturhuse, og kulturforeninger af islamistisk karakter, som er meget radikale. Ikke? Der er jo ikke uden, at du har en eller anden islam-historie, at det er simpelthen danske værdier, der er under pres igen. Og det var jo en af de ting, der var med til at gøre mig til DF, for nu er jeg så ikke medlem af partiet mere, og fair nok med det, det er fint. Det er jeg faktisk glad for, men det er en latent, kontinuerlig trussel mod det danske demokrati, som PET jo. Måske har de ikke den nødvendige politiske opbakning. Altså, hvis du er betjent og ikke har den nødvendige politiske... Hvis du er menig betjent og skal ud og stå på mål for det her, og du så ikke engang har den nødvendige opbakning, jamen, så er det også svært for PET. Altså, og det er politikernes skyld. Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg er helt enig med dig i, fordi nu har jeg selv også skrevet rigtig meget omkring det her osv. Og min fornemmelse er, efter at have snakket med mange politikerne, de er faktisk meget kritiske over for den der radikale islam. Ja. Og for islamisme og sådan noget. Så de vil gerne... Det, der har været problemet, har været... Nu er det ligesom lidt noget helt andet, det kan man sige, måske knyttet til. At PET har kørt sådan nogle appeasement-strategier, ja. Hvor de har givet islamisterne, nogle forskellige ting, ja. For at få fred. Ja. Og det er der simpelthen ikke politisk opbakning til længere. Nej. Og det skal man sige, det er så også et det er jo det med paradigmeskiftet, ikke? Ja, ja. Som jo egentlig jo politisk set har været er blevet, altså det var Thulesen Dahls store sejr, kan man sige. Ham, der opdagede det. Eller nok for en du kender godt historien bag udtrykket, ikke? Nej. Historien bag udtrykket er, at det faktisk var den daværende statsminister Lars Løkkes eget udtryk. Han brugte ordet paradigmeskifte, og så greb Thulesen Dahl det udtryk og benyttede det hele vejen igennem. Og så den skæbne ironi var jo så, at da man så skulle forklare ordet paradigmeskifte ved folketingsvalget i 2019, så tænkte man, hvad pokker er det for noget? Det gider vi da ikke stemme for. Og så fik DF en kæmpe losing. Men udtrykket stammede faktisk fra Lars Løkke selv. Jo, men jeg støttede faktisk paradigmeskiftet, det gør jeg stærk ud fra, det gør du vel også, altså, som jo netop gik på, man skal gå fra appeasement netop til
konfrontation. Ja, ikke? Ja. Og det er i hvert fald, så til den der paradigmeskifte, som Thulesen Dahl og Lykke sådan set promoveret, og som Mette Frederiksen jo sådan set har med fortalt, på, ikke? Ja. Fortaler for, ja, ja, ikke? Det er ligesom om, den er bare ikke rigtig siddet ud til PT. Nej, det er muligt, hvis det er det, der er tilfældet. Ja, det er i hvert fald min oplevelse, ja, ja, når jeg kigger det, sådan, ikke? Det er meget muligt. Og, det er meget muligt. Indtil her på det sidste, hvor vi netop, hvor det virker som om, at PT og siger, okay, nu skal vi også have paradigmeskiftet. Ja. Ikke? Og, det er meget muligt. Og det kan man sige, det er jo en sikkerhedspolitisk, ja, stor forandring, ja, faktisk. Ikke? Ja. Konfrontation frem for appeasement. Ja. Og det har jo så... Men man kan jo så, hvis man... Undskyld, nu afbryder. Ja, lad os bare lige få den tilbage i forhold til EU og afstemning og så videre. Det her med, at vi tager sikkerhedspolitik seriøst, også i Danmark, ja, for de her ting, og vi går til paradigmeskiftet, ja, det er jo netop sådan noget, som gør, at Danmark jo bliver et langt større aktiv for EU, ja, og kan komme med nogle ting og sige, at vi har altså paradigmeskiftet her i Danmark, det kan vi måske overveje at få med, ikke? Ja. Altså i Frankrig og andre steder. Ja, ja. Så der kan vi jo få påvirket positivt. Men man kan jo så sige, at vi starter også ud med at snakke om, at i Frankrig er det jo faktisk meget længere med paradigmeskiftet, hvis det handler om at være hård ved islam. Det er så bare ikke noget, der egentlig nytter. Altså, de har en kæmpe, et kæmpe mindretal, som jo fungerer som almindelige borgere, og det er fint. Men derudaf får du så en procentdel, som så vitteligt bliver islamister. Og den del af det har end ikke Macrons jernnæve formået at gøre noget ved. En nærmest permanent undtagelsestilstand, det hjælper ikke. Altså, vi skal være lidt smartere end det, men det er selvfølgelig klart, at vi skal føre paradigmeskiftet igennem. Jeg synes også, det, der ligger i paradigmeskiftet, bare lige for hvad skal man sige, forsvare Thulesen Dahl, ikke? Mm. Det er, der ligger også det med repatriering. Ja, selvfølgelig. Ikke? Altså, ja. Og det har de faktisk ikke i Frankrig. Nej, det kan de ikke, fordi de har den der kolonipolitik, ikke? Ja, ja, altså, men uanset, så det her med, at vi har de her lejre i Rwanda og sådan noget, ja, ja, som der har været meget at snakke om, ja, ja, men det er jo en del af paradigmeskiftet, ja, ja, ikke? Ja. Som jo faktisk er Thulesen Dahls store fortjeneste, ja, ja, ikke? Altså, hvis man lige skal give ham en klap på skulderen. Ja, Martin Henriksen. Og Martin Henriksen, ja, ikke? Det er, ja, jo det. Og der kan man jo sige, kombinationen af, at man har paradigmeskiftet, som både er noget sikkerhedspolitisk opgradering, og har Rwanda-modellen, ja, som de også kører i England, mm. Det er jo det, som er DF's helt store politiske sejr, ikke? Og, ja, egentlig det, man måske må have håbet på, man fik lidt mere... Jeg tror, vi skal til at citere Thomas Nielsen, den gamle LO-formand, der sagde, at de har sejret af helvede til godt. Og så ved jeg ikke, om det skal være af helvede til skidt. Vi har sejret os selv ihjel, ja. Men altså... Men jeg kom til at tænke på, da vi kom ind på det med paradigmeskiftet, jeg kommer lige at tænke på, at nu er vi jo meget langt væk fra det, som blev brugt af ja-siden som argument for at stemme ja til, det er rigtigt, at fjerne, ja, forfølgelsen. Det var Ukraine, og der tror jeg simpelthen, at det er en form, det, enten kan man kalde det meget, meget smart valgkampstrategi, eller også så er det totalt folkeforførelse, og det er nok en blanding. Fordi det der med, at Mette Frederiksen kunne stille sig op ved siden af Zelensky, og bruge det som argument for at få danskerne til at stemme ja, selvom det intet har at gøre med Ukraine, i hvert fald ikke nu. Det er ret vildt, at det kunne lade sig gøre, og det for mig viser det faktisk, at det er nærmest sådan en slags, det vi anser som Trump-tilstande, dem har vi også i Danmark. Altså, at det kunne lade sig gøre at skaffe og få folk til i så stort et tal at stemme ja, det forstår jeg simpelthen ikke, fordi selvfølgelig skal vi hjælpe Ukraine, det er bare ikke det, EU gør, og det er heller ikke det, man egentlig kan forvente af EU, lige nu og her i hvert fald. Så at det blev et ja, det kan undre mig, men sådan er livet, og det må man bare anerkende. Det var det sidste ord. Tak skal du have, og tak fordi du inviterede mig ind. Jamen selv tak. Ja. Jeg synes, håber, at seerne også oplever. Og det er også sjovt, når vi kom forbi paradigmeskiftet, fordi det er jo noget, det EU i teorien kunne, ja, gøre. Ja. Og det tror jeg, der vil være bredere opbakning til. Ja, altså... lige præcis, altså det her med, og det synes jeg også, nu står vi i programmet, ikke? Ja, ja. Men, eller det ved jeg ikke, om vi gør, men det her med, at vi i Danmark udvikler nogle af de her bleeding edge policies, ikke? Ja, ja. Som DF har jo gjort, ja, ikke? Altså ja. Både Martin Engels og Thulesen Dahl, ja. Og det så ligesom spreder sig til resten af EU, ja. Der kan vi jo virkelig gøre noget, og det er også derfor, at Macron han sidder og ligesom siger... Sender en besked til dig. Ja, very good, Mr... Nej, det er very good, Mr. Asger Jyl. Jyl? Mr. Trier. Trier. Trier, Mr. Trier. Ja.